Vi har så besluttet for vi har ikke særlig meget optagetid, så vi har besluttet os for, at vi sætter dem på pause, og så når det er, at de er færdige, så viser vi dem, så vi ses. Man kan bare høre, hvor hult den er. Det var bare fordi, så den ikke gik ud af det, så er vi vendt tilbage, og skal vi finde ud af, hvem der har lavet den flotteste ordning. Så må jeg være med? I know. Nej. Okay. Så. Ja. Det her, det er så min græskar. Og den her. Og vi begge to har lavet 2 i en. Ja, vi har lavet 2. Så det er min. Ja. I skal skrive #team A, hvis I vil stemme på min. Den her. Og så min. Okay. Og vi starter lige med min dårlige side. Den er sgu ikke lige så god. Jeg starter med min. Og så min gode, eller som I selv synes. Der er lige en lille her rift, eller hvad fanden det hedder. Men for mig så skal I #græskar E. Nej, græskar, undskyld. Emil elsker græskar. #Emil elsker græskar. Og med mig er det #team A. Så vi ses.